Andersen. Here comes the cross, Ben Slimani with a shot and a goal! وجدي كشيدة للمنتخب التونسي على مستوى القامة الثاني، والهدف الثالث وحمزة الرفيعة، وبالطبع المنتخب الوطني التونسي. Pludselig vi besøgte det her og var på vej hjem. Nu var vi sådan, da vi skal hjem. Og det skal bare gå stærkt nu af det ene og det andet, ikke? Nu står du her på vej derhen med 10 kåber dem. Det år, hvor vi bliver en 12 år, 12-13 år, og alle spillere begynder med at vokse og blive hurtigere og blive endnu bedre. Hvor jeg ikke voksede særlig meget. Og det kunne jeg godt mærke på banen. Og jeg kom så ind i en periode, hvor tingene var rigtig, rigtig svært. Jeg kom ind i en periode, hvor jeg ikke begyndte med at få spilletid, og de andre blev bedre, end jeg gjorde. Og jeg var en frustreret uden knæk, som havde vant til, at alt var nemt for en, til lige pludselig det hele var vendt på hovedet. Jeg lavede det forbudte skifte fra Brøndby til KB. Jeg hader at tabe fodboldkampe, men at tabe et derby, den går ekstra ondt, ikke? Og det værste er helt folk, sådan at de tror, jeg er sur, eller jeg har nedtur på over det der med talen. Altså i forhold til derby sidste uge, så det er klart, at nu vil de gerne give tilbage. You know the difference between a FCK fan and a Brøndby fan? It's fucking because FCK fans, 80% of them, it's a trend. Oh, it's a nice shirt, but for a Brøndby fan, it's a lifestyle. Og min tale må åbenbart have været lidt sand, siden at de ligesom kan reagere på det så meget, ikke? Så ja, men det er, hvad det er. Enten vinder vi, eller så lærer vi. Jeg havde rigtig langt til træning. Jeg kommer fra et sted, hvor min familie har støttet mig 110%, men dengang så var det ikke fordi, at jeg blev kørt til træning, eller jeg skulle selv finde ud af at komme til fodbold, jeg skulle selv finde ud af at komme hjem. Og da jeg spillede i Brøndby i en alder 11 og 12 år gammel, så var det sådan, at jeg var ude fra dørene klokken 7:30 om morgenen for at gå i skole, men jeg var først hjemme klokken 10 og 11 om aftenen. Det gjorde, at jeg ikke kunne følge med skolen. Så fik jeg så den mulighed at skifte til KB, som er det forbudte skifte, hvor jeg tænkte, det bliver jeg nødt til, altså det vil jeg gerne. FCK er en stor klub også, og et sted, hvor jeg også kan udvikle mig og blive god. Og det var nok det ved jeg ikke. Altså jeg vil ikke sige, at jeg fortryder det dagen i dag, for jeg er jo her i dag, fordi at jeg lavede det skifte, men det skifte gjorde, at det hele rigtig gik ned ad bakke. Jeg skiftede til KB, jeg fik at vide 4 måneder efter, at jeg ikke kunne bruges i deres trup. Hverken på skolen eller truppen. Der gjorde så, at jeg blev nødt til at finde et nyt sted at være. Jeg skiftede til Lyngby, hvor jeg heller ikke fik en masse spilletid. Så skiftede jeg så fra Lyngby, hvor jeg tænkte lige nu her, bliver jeg nødt til at tage et skridt, hvor jeg tager et skridt ned. Hvor jeg tager til AB, hvor jeg får min selvtillid tilbage. Hvor jeg kan få lov til at arbejde hårdt, uden der var særlig meget fokus på mig. For jeg vil sige, at min ungdomsår generelt, da jeg har været helt lille, har der været rigtig meget fokus på mig. Og Anis. Og jeg tror, folk har set mig spille i Ajax som 12-årig. Men jeg blev nødt til at tage et skridt ned, eller 2, og det har været det bedste valg for mig. AB. Jeg har plads herovre. Hvor faktisk sker det? Ja, ikke? Vi har et billede af dig nede, hvor du står mod Slimane. Ja, fedt. Tror jeg 26. Jeg kan huske, da jeg sad som 16-årig allerførste gang på bænken. Jeg kunne bare huske, at jeg sad en hel kamp og ventede på, hvornår jeg skulle skifte selv. Og så blev jeg bedt om at varme op. Men første gang jeg sad på bænken, kom jeg aldrig rigtig ind. Lige da jeg var på vej til at blive skiftet ind, så blev kampen færdig. Så jeg var noget ærgerlig over det, fordi det var den sidste kamp, inden vi gik på pause, vinterpause. Det fik mig minder i forhold til alle de tanker, jeg havde, dengang jeg løb på den her bane, og alle de tanker, jeg havde
dengang jeg sad på bænken i starten, og sådan, jeg var jo 16 år gammel. I dag er jeg 22. 6 år siden. Og når jeg løber sådan der og tænker over det i dag, eller når jeg tænker over de tanker, jeg havde dengang, og det, jeg har opnået i dag, det er helt specielt. Hvem har troet, at jeg fra den her bane skulle stå i Katar og spille mod verdens største stjerner på 5 år. Anis var på et tidspunkt altid været en dygtig spiller, der har kunnet rigtig mange ting. Men har også været enormt omtumlet. Og da han kom til AB, var han, tror jeg, hans første klub, hvor han rigtig slår sig ned og er i en årrække og ikke flygtede for de udfordringer, der kom. Vi havde en periode, hvor vi havde rigtig godt årgang 01-hold. Og der er en sommer, der ryger der 6 spillere, der bliver plukket af FCK Brøndby Nordsjælland. Og Anis er ikke en af dem, der bliver plukket. Så han står tilbage, og måske lidt håbet på at kunne tage steppet op, men bliver i AB i stedet for. Og derfra der udviklede han sig. Så han var jo reelt på det tidspunkt ikke blandt dem, de andre så på. Og så skulle han flytte sig i det. Og det tog noget tid, og det gjorde nogle ting. Men da han så blev ældre, jamen, så kom mange af de her jo tilbage og spillede U17 og 19 fodbold sammen med Anis. Og der må man jo bare sige, det er Anis, der har nået rigtig, rigtig langt nu. Så talentudvikling er ikke lineær, og det er Anis et rigtig godt eksempel på. Det var også lidt ligesom, at det var først, da han fik sit gennembrud i AB, hvor han spillede på førstehold i en rimelig ung alder, at man kunne se, at nu begyndte nogle klubber at være interesserede igen. Men det var så på ungdomsniveau, så var der også et par enkelte i forhold til seniorniveau. Men som Avni sagde, altså der er rigtig mange, der har tænkt, men han har noget, han har en teknisk pakke, men der mangler rigtig, rigtig mange ting. Og der har han jo bare modbevist og sat den på plads, hvis man kan sige det sådan, ikke? Jamen det ligner Svartårn. Tiden i AB var en succes. Det var en succes, fordi at han hele tiden har spillet opad og fik debut rimelig tidligt og gjorde det godt. Så er der nogen, der vil mene, jamen det var ikke en succes for AB, fordi at han smuttede gratis. Han havde en kontrakt, som vi valgte ikke at forlænge, og det var egentlig det var vi rimelig afklaret med tidligt i forhold til, at nu skulle han tage skridtet. Så blev det Brøndby. Vi var så til det her møde med Brøndby og fik så fremlagt den her udviklingsplan, som ville tage et år. Da vi gik ud derfra, jamen så kiggede Anis også i øjnene og sagde, prøv at høre, dreng, giv mig 3 måneder, så har jeg en professionel kontrakt. Altså, de tog jo sådan set ikke kontakt, så jeg havde godt luret den inde, og jeg kan også godt fornemme på den måde Anis' ageren omkring de sidste par dage, at man kan mærke, når en mand siger farvel, men han ikke kan sige noget. Så jeg havde godt fornemmet, at det var hans sidste kamp, og da han laver det sidste mål, han laver mod Brøndshøj, der laver han en kanal og løber ned og scorer den og scorer og sprinter ud til bænken for at kramme mig. Jeg var også godt klar over, at det nok var for at sige farvel. Sidste kamp mod Brøndshøj på Brøndshøj Stadion laver Anis et fuldstændig vanvittigt mål. Der var en dribler forbi, men der var ikke mere plads i en telefonboks. Hvor han dribler 5 mand, og så triller det ind og gennem benene på målmanden, ikke? Jeg synes, at Anis' tid i Brøndby har været en succes. Det har den. Han har vundet et dansk mesterskab. Han er kommet igennem førsteholdet i en tid, hvor man hungrede efter masterclass-spillere. Han gjorde det samme med en håndfuld andre. Så det synes jeg har været en succes. Men jeg skal også være ærlig, jeg synes ikke, at det sluttede på den måde, som jeg egentlig havde tænkt det. Jeg synes, at gå fra at starte inde mod Frankrig i et VM til at skulle starte ud mod Horsens, det giver ikke rigtig mening i min optik. Og så
hen over de næste 5-6 måneder få enkelte starter. Det synes jeg, at han er for god til. Det var en mærkelig tid. Altså, de ting, der blev sagt til ham derude, altså vi var mega uforståelige, men samtidig skulle vi jo også sige, hey, kom nu videre, du skal noget andet lige om lidt, du får dit skifte. Men at skulle forlade Brøndby efter så mange år, har været med til den succes derude, og så lige pludselig ikke få noget spilletid. Det er mærkeligt. Altså, det var ikke fordi, han var blevet dårligere hen over et par måneder. Jeg tænker, at han kan se tilbage på sin Brøndby-tid med oprejst pande. Det var også en svær tid. Brøndby led jo også økonomisk og skulle have styr på tingene. Skulle komme ind som ung spiller og præstere. Masser af år ind på en jo. Så det synes jeg, han har klaret super fint. Men når jeg kigger tilbage på min tid i Brøndby, så har det været en succes. Jeg kommer fra AB, fra en anden divisionsklub. Jeg vinder dansk mesterskab. Jeg scorer i den sidste kamp mod FC Nordsjælland. Jeg har fået spillet Europa League, Champions League kvalifikation. Og min tid i Brøndby har fået mig til VM. Jeg sidder her og blevet solgt til Premier League. Det tror jeg også, folk nogle gange glemmer. Så jo, jeg er rigtig stolt af min tid i Brøndby. Jeg har ikke altid leveret, som jeg gerne ville. Men jeg har leveret nogle kampe for Brøndby, som der i hvert fald også er mennesker, der ikke glemmer. Og at arbejde hårdt er jo også nogle gange kan være enormt. Hvornår arbejder hårdt? Anis arbejder enormt hårdt, men han kan også være nogenlunde udstruktureret. Han er også typen, der kan komme for sent en gang imellem, og du skal være efter. Og jeg tror, jeg har givet ham det første fysiske chok. Jeg kom op til nogle træninger, der var hårdere, end han nogensinde har gjort, hvor han skulle lede. Han led rigtig meget, og han synes, jeg var totalt militær, tror jeg, han sagde på det tidspunkt. Hårdt arbejdende, når han kan se en mening med tingene. Og det kan godt være, at der er nogle andre mennesker, der skal fortælle ham nogle ting, før han kan se meningen med det. Det er dag 2, siden jeg fik sommerferie. Og nu er klokken 9. Jeg er på vej ned til Asuk Gym for at køre lidt på med verdensmesteren i thai-boxing, Yusuf. Så vil jeg sige, at Anis han har power, han har disciplin, han har hurtighed, han er virkelig hård. Og så som ven, så vil jeg sige, at han er en dejlig person, meget ærlig, og det er en bror, man altid kan regne med, kan man sige. Han er en rigtig dygtig fodboldspiller, der kan mange ting. Men mest af alt så er han en kammerat og en enorm holdspiller, som jeg tror ikke bliver anerkendt nok. Og det skal man kende ham rigtig godt for at forstå de værdier, der er på spil for ham der. Flere episoder, hvor han er, når det har været hårdt, eller der er nogen, der har fejlet, jamen så er den første til at samle dem op og være der for sine kammerater. Og det er en enormt stærk kvalitet. Man er like skizzy. Hvad laver du? Hvad laver du? Ja, hvad laver du? Ikke så meget. Ja, stille og roligt. Jeg har lige på ferie. Hvordan går det godt? Stille og roligt faktisk. Jeg lige går på ferie faktisk. Så jeg skal slet ikke tænke på det nu, ikke? Kom nu, mand! Kom nu, Bussan, mand! Kom nu, Men altså, jeg synes, det er fantastisk, at en knæk som Anis kommer herned, og han er den samme, som han var. Altså, han er selvfølgelig blevet ældre, sådan da han var 16. Men altså, der er ikke blevet noget high roller over ham overhovedet. Ikke hvad jeg mærker i hvert fald, så skal det være, når jeg ikke er der. Men det mærker jeg aldrig. Og jeg tror, at dem, der er hernede, respekterer ham meget. Og jeg tror, vi har faktisk ret pæne talenter, der kommer her i klubben. Men der er bare aldrig nogensinde nogen, der har været villige til at ofre det, som Anis har offret. Jeg tror, at Anis fungerer sådan meget, at når det er, at han har tillid til dig og ved, at du gerne vil ham det bedste,
så lige pludselig så kan vi tage nogle kvantespring. Og når han først finder ud af det, og har nogle mennesker omkring sig, der stoler på ham, og han stoler på, jamen så vil han gå igennem ild og vand for dem. Han er typen, der går igennem, det er meget klichéagtigt, men det gør han faktisk. Han går igennem ild og vand for sin nærmeste. Anis er en mega loyal person. Og når jeg siger loyal, så er det fordi, at han er mega loyal. Anis er gadesmart, han er streetwise. Man kan sige, at han har overlevet. Han har fundet sin vej at overleve på. Det har han jo gjort med rigtig, rigtig mange ting. Det skal der ikke være nogen hemmelighed, tror jeg, hverken fra Anis side eller fra vores side. At, ja, hans barndom har jo ikke bare lige været en lige streg, eller hvad man nu siger. Det har været lidt højre og venstre. Og han har en utrolig evne til at tilpasse sig de omgivelser, han er en del af jo, ikke? Det tror jeg, der er mange, der vil sige. De kanter, han så også har, jamen det er, at der skal bygges en relation op til ham, og hvis der ikke er det, så har han behov for at prøve af at gøre. Anis han havde lige begyndt at få nogle indhop på førstehold i AB der, og en medarbejder ud fra AB ringer og siger, prøv her, I bliver nødt til at tage en snak med Anis, fordi han er blevet set på et forkert tidspunkt. Så ringer vi til ham dagen efter. Og, hvad så, Anis? Hvad lavede du i går? Og om ikke så meget, bare stille og roligt, var sammen med nogle venner. Altså, vi skal lige mødes, så vi købte et par Faxe Kondier. Tog ud til Høje Gladsaxe. Vi har sådan en anekdote om, at Faxe Kondi-bænken, det var der, vi sad, og så fik han jo hele armen. De gav mig virkelig en snak, der fik mig til at reflektere over mit liv og min karriere, og hvordan jeg ville være i mit liv, og hvordan jeg ville drive det her. Og jeg vil sige, at den her bænk lige her, den har været vendepunktet for min karriere. Jeg er meget på deres nye album, Alamina og Arits album. Aha. Lige nu, det er det, der kommer ud, ikke? Den her er fed. Jeg siger, der er et lille køleskab i midterkonsollen. Kører rundt i varmen, vores drikke var kold. Jeg kan huske, vi sad 5 mand i Picasso'en. Indtil Dries skudt papegøjen kaster lassoen. Nu er vi overalt, bror, vi byer rundt. Succesen ramt hårdt som et nyerhånd. Er I bedre end mig? Skal vi se, hvem der er bedst? Jamen, vi er jo på min gamle folkeskole. Den folkeskole, jeg har gået på siden fra 1. klasse og helt til 9. klasse. Jeg ved ikke, om mit fokus altid har været på lektier og skole, eller om det mere har været fodbold. Det bringer mange minder frem. Der har jo været sådan mange forskellige lærere, pædagoger og ledere, der har haft fat i mig dengang, i forhold til, at de var alle sammen imod. De fleste var imod, at jeg ikke ville gå i skole efter 9. klasse. De ville alle sammen have, at jeg skulle fokusere på skolen, og jeg skulle blive ved med det. Og det nok ikke var så god en idé at satse på fodbolden som 14-årig. På et tidspunkt, dengang vi fik iPads alle sammen, der fik vi udleveret nogle iPads, og der gik jeg med min iPad i en pose. Og i den pose, der gik jeg jo så... Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har lavet, om jeg har gået og dinglet med den der pose. Så var jeg blevet set fra et vindue gå med den her pose, og så kunne jeg huske, at der har været nogle lærere, der har været løbende efter mig og ringet hjem til min familie og sagt, at jeg var gået rundt med noget hash i posen, hvilket så viste sig til at bare være min egen iPad, ikke? Og det synes jeg jo var rigtig irriterende, kan jeg huske på det tidspunkt. Jeg var rasende, det var min familie også. Jeg vil ikke sige nervøs, jeg er spændt. Jeg har sommerfugl i maven. Klokken er 7:52 i Manchester, og jeg sidder her og venter på at blive hentet på vej mod et lægetjek, som er en dag, jeg har ventet rigtig, rigtig, rigtig længe på, og en dag, jeg har set frem til rigtig, rigtig længe også. Min mor og far er her i dag, og kommer til at være her i løbet af dagen. Så jeg tror, det bliver en lang dag, men det bliver også en rigtig, rigtig god dag forhåbentlig, hvor jeg kan gøre min familie stolte, og de folk omkring mig stolte, og ikke mindst mig selv stolt. Vi spiser ikke morgenmad i en lægecheck, fordi du laver snudkur. Man skal ikke op i vægt. Så det er ikke fordi, jeg sådan tvivler på noget, men man er helt sådan... Man skal lige have sat sin underskrift, før man sådan virkelig skal tro på det. Det hele er lidt surrealistisk nu.
Jeg er her på hotellet med en masse kufferter og klar til at flytte og sådan ting, så det er sådan lidt, jeg tror først det går op for mig, når det er, at man har skrevet under, og folk ligesom rejser hjem, og jeg er her alene. Først og fremmest, en mand for alt. Nummer 25, helt selvsikker. Altid vidste, han blev den bedste spiller. Alle odds imod ingen, som der troede ham og bolden, de blev bedst venner. Klar at tage bussen helt uden en billet, så han kunne træne sit talent. Men se hvor vi endte, men de tror det kommer sig selv. De ved ikke hvad man skal igennem. Jeg siger, det her det er en fucking mand. Stolthed gik fra AB Brommen helt til landsholdet i Tunesien. De er slet ikke en del af min nation. De troede ikke, men prøv så skete det. Stadig glad smart, stadig glad saks. Nu er der taget fart, lad dem have rart. Nu er der prøvet at hente, nu er der nadvar. Lad være at sige, I ikke blev advaret. Men den lille dreng er blevet stor her, med. Ja, der er rigtig mange, der spørger, hvorfor jeg bor hjemme. Men jeg bor hjemme, fordi at min mor hun betyder alt for mig. Min søster betyder alt for mig. Jeg kan godt lide at være i deres selskab. Jeg kan godt lide, at min mor ved, hvornår jeg sover. Min mor ved, hvornår jeg står op. Jeg kan godt lide at komme hjem og spise min mors mad. Når jeg kommer herind, og jeg bare kigger på det, og sådan skal fortælle om mit værelse, så kan jeg ærligt talt ikke lade være med at smile. Hvor mange nætter, hvor mange timer jeg har ligget her og tænkt og drømt og spekuleret over alt mellem himmel og jord og min karriere og mit liv. Det her halstørklæde, det betyder også sindssygt meget for mig. Det fik jeg efter guldkampen på hjemmebane mod FC Nordsjælland. Den sæson, vi vandt guld. Jeg har lige scoret til 2-0, og så kommer en af fansene ned og giver mig det her halstørklæde som en anerkendelse for nu er jeg ligesom en Brøndby-dreng, ikke? Mit hjem, det er Høje Gladsaxe. Høje Gladsaxe, det er et sted, jeg er vokset op. Det er et sted, jeg holder meget, meget, meget nært. Ikke så meget, hvad laver vi? Ikke skid, hvad sker der, mand? Han giver dig ikke spilletid, hvad fuck sker der? Jeg er ikke god nok, på mig. Du er ikke god nok? Nej. Snakker du? Er det ikke det, du siger? Det siger du. Klar, du vender som en færdig. Vi har vores sanger. Jeg har ham, der er min ven. Kunne det være fedt at få en med, der synger? Far drikker øl. Nej, det er klart. Op på far. Altid skal vi gå og lægge planer. Aldrig kan vi blive, hvor vi er. Skal lige have dansk musik? Sjælens stjerneskud. Altid rejse ud. Aldrig kan vi blive, hvor vi er. Vores gamle nabo her, han hed Paul. Jeg siger til dig, jeg har måske skudt mellem 500 og 700 bolde ind til hans have. Og hver gang der røg en bold ind, så tog han kniven frem foran dig. Det her, det er boldburet. Det her, jeg har brugt ufattelig mange timer. Altså, jeg har været her siden jeg flyttede til Høje Gladsaxe og indtil for 2 år siden, hvor jeg blev professionel fodboldspiller. Jeg tror personligt, at komme fra sådan et boldbur og spille fodbold her. Første gang jeg faldt, der faldt jeg på asfalt. Der faldt jeg og slog mig rigtig hårdt, hvor der med al respekt rigtig mange andre, der falder ud i baghaven på græs. Jeg faldt hårdt, jeg lærte det hårdt. At spille fodbold på så småt et område, hvor vi nogle gange kunne være måske en 20-30 stykker herinde, det gør, at man skal tænke ud af boksen i forhold til ens dribling og i forhold til ens teknik og alle de ting. Og det her boldbord, det har 100% skyld i den teknik, jeg har fået i dag. Vi bor jo alle sammen her i nærheden. Min mor, det er lige deroppe fra, så råbte hun samme dag, Anis, der er mad, så skulle jeg op, spise, komme ned, så fik lov til at spille igen. Det er også det sammenhold, vi har fået i dag. Dagen i dag, der er jo venner med alle dem, jeg voksede op med, alle dem, jeg har spillet med her. Jeg ser stadig de mennesker i dagen i dag, ikke? Fordi de har jo også haft en indflydelse på min vej som fodboldspiller. Altså, der er også rigtig mange af mine venner, som dengang måske ikke havde særlig meget lyst til at spille fodbold, fordi de så, hvor god jeg var og hvor langt jeg kunne drive det. Så var de sådan, okay, så skal vi nok spille fodbold, selvom det ikke var det, de allermest havde lyst til. Så fremme. Så er jeg skal på vej ind til mit andet arbejde. Det er min gode vens kiosk, og der kan jeg godt lide at bruge noget tid en gang imellem. Mine kammerater, vi godt lide at sidde om bagved og chille og se lidt fodbold og sådan. Og så er der faktisk også dage, hvor han ringer til mig og spørger, om jeg ikke kan hjælpe ham at stå bag disken.
Og så er der jo rigtig mange, der kommer ind og tænker, hvad fanden laver han der bag disken? Han er jo fodboldspiller, men der hvor jeg kommer fra, så er man aldrig for fin til at hjælpe sine venner og dem, der er omkring en. Så kom ind for, lad os tage et kig. Det er koldt herude. I kender rutinen herinde. Dem, der spiser, de er første ret. Dem, der ikke spiser, de skal ned og sidde på gulvet. Jeg må ikke spise det her. Ja, kom lige med en salat-tarm her. Jeg bliver for tung i røren. Så spiller VM lige lidt. Tag lige fjernbetjening. Daniel, hvem er den langsomste spiller i Brøndby? Anis Limano. Stadig ydmyg, bror, men stadig jorden nær. Men lige meget, da vi får smil i hovedet, bror, vi tager det. Det her, det nummer 25, bror, med Anis Limano. Så han har hele tiden været virkelig fokuseret, men han har også virkelig fortalt nogle historier ud fra det virkelige liv, altså fra det virkelige fodboldliv. Også om, hvordan livet er i en stor professionel fodboldklub, både på godt og ondt. For eksempel situationen ude på træningsbanen, som et eller andet sted blev blæst op og blæst ud af proportioner, uden at man egentlig havde sat sig ind i sagen. Den situation med Mathias Greve ude på træningsbanen, hvor de spiller en intern kamp, jo, altså hvis man går tilbage og finder de artikler frem, så finder man jo lynhurtigt ud af, at okay, det her det er jo den ene side af historien. Den kritik, der har været mig i medier, fra fans, fangrupper og alle de ting, det er noget, som jeg er fuldstændig ligeglad med. Det lyder vildt, og det lyder måske som en løgn, men de mennesker, der kender mig, de ved, at det er noget, der slet ikke rører mig. Først og fremmest så læser jeg det ikke. En ting, jeg har sagt til mig selv fra dag i dag, om det går dårligt, om jeg spiller en god kamp eller spiller en dårlig kamp, så vil jeg aldrig nogensinde læse nogle af de der ting. Jeg kan ikke engang huske, at jeg har tabt. Ved du, hvad der er med det, når jeg skal snakke? Jeg bliver sådan der ægte, sådan der, du ved, så forvirret over, at der har været så meget lort med mig, ikke? At jeg ikke ved, hvad jeg skal tage fat i. Lad os lige tage den om igen. Kan vi tage den om igen? Et lille eksempel kan være med min gode kammerat Mathias Greve, som jeg faktisk har været rigtig gode venner med, inden den episode, der var imellem os, og efter episoden. Jeg vil hurtigt sige, at efter den episode, der var imellem os, der var vi blevet venner, før vi var nået ind til omklædningsrummet. Men hvis jeg nu så kom ind i forhold til det med medier, der blev det beskrevet med noget, som der slet ikke passer. Altså, størstedelen af det, de har skrevet om mig, det passede ikke. Har du ringet til min mor? Boys, this is Agnes. Bro, how you been? Yeah. Man bliver enormt stolt, når man ser sine spillere komme til at spille på den scene. Nogen, man har arbejdet med, nogen, man har givet noget af sig selv. Fra AB-tiderne til Brøndby, fra Brøndby til VM, Europa League og Conference League og hvad de nu ellers spiller. Og så være med til at lave det her skifte til Premier League, Sheffield United. Det er kæmpestort. Svarene for MR-scanning er lige kommet. Alt er fint nu, men jeg har et eller andet i min lyske, som skal tjekkes igen for sikkerheds skyld. Det er klart, at jeg begynder at få lidt nøje på, ikke? Især fordi jeg har aldrig mærket noget, eller jeg har aldrig klippet en træning eller en kamp for Brøndby. Så det ville være meget underligt, hvis der var et eller andet, der satte en stopper for det. Anis er jo dansk tuneser jo, og har haft muligheden for at repræsentere begge landshold, men jeg tror, at det altid har ligget i kortene, at inderst inde, så har Anis haft et brændende ønske om at give tilbage til sin familie, til sine forældre, særligt til hans bedsteforældre. At ved at kunne gøre noget unikt at repræsentere Tunesien, hvis han fik muligheden for det, så ville han gøre det. Men med det sagt, så var det ikke en let beslutning, og der var ikke pres på fra nogen fronter. Det var helt op til Anis selv, og en beslutning, som tog over et års tid, fra kontakten blev skabt fra det tunesiske fodboldforbund til, at han tog sin beslutning. Hvorfor blev det tunesiske landshold? Det tror jeg, det gjorde af mange årsager. Jeg har en mor og en far, der begge to er født i Tunesien. Min far kom til Danmark i en ung alder,
Og han gjorde det for fremtiden, hans egen fremtid, men også for hans kone og hans børns fremtid. Mine forældre kommer op i 80'erne, hvor jeg tror, at de allerhelst ville være hjemme hos deres egen familie, hos deres egne forældre. Men de gjorde det for deres børns skyld. De gjorde det for, at vi og min søskende og jeg skulle have et godt sted at bo, et godt sted at få en uddannelse. Og jeg valgte Tunesien for ligesom at give tilbage til min familie, der er i Tunesien. Give tilbage til mine forældre. Mine forældre, de ville have blevet sindssygt stolte, og de ville også gerne have set mig på det danske landshold, hvis det var for det. Mine forældre har aldrig nogensinde haft en finger med i spillet i forhold til, at jeg skulle vælge det tunesiske. Det har udelukkende været mit eget valg. Jeg har en farfar, som i dag er gået borte. Og han har altid haft en drøm om at se mig på det tunesiske landshold med landsholdstrøjen over hovedet. Så da jeg kunne give ham den oplevelse, inden han døde, det var en følelse og noget, der ligger dybt i mig, noget jeg faktisk også har svært ved at snakke om. Fordi at jeg ligesom får gåsehud og bliver helt rørt af det. Så det har været en følelse af, at jeg altid vil give noget tilbage til min familie. Jeg har altid vil vise dem, at min mor og far kom op til Danmark for at give mig en bedre fremtid. Jeg er født i Danmark, jeg føler mig dansk, men jeg har ikke glemt jer, fordi at jeg er opvokset i Danmark, og fordi at jeg ikke lever med jer dagligt. Det, der var særligt specielt ved VM, det var, at jeg havde valgt Tunesien. Jeg har valgt Tunesien, og jeg kommer så i gruppen med Danmark og skal møde Danmark, som har været en fornemmelse og en følelse, jeg har haft rigtig lang tid inden VM og kvalifikationen blev spillet. Jeg har altid sagt, at jeg kan mærke, at hvis det er, jeg kommer til VM, og Danmark også gør, så kan jeg bare mærke, at vi kommer til at møde hinanden. Og det lyder rigtig klichéagtigt at sige, men det har mine venner hørt rigtig tit, og det har min familie også hørt. Så da jeg blev bekræftet i det den dag, så var det var helt fantastisk. Og det var også derfor, jeg rigtig gerne ville med til det VM. Jeg ville rigtig gerne stå på banen mod Danmark og vise, at jeg står ikke med jer, men jeg er her stadig. Det var en vild oplevelse at se ham spille VM. En ting er VM, men det andet er også, at vi var dernede jo fysisk jo. Og se ham stå der til nationalsangen. Særligt mod Danmark jo, som gav en eller anden form for ambivalent følelse, fordi du er jo dansk tuneser, at Danmark spiller mod Tunesien, når man har mulighed for at være en del af det. Det var unikt, det var smukt på rigtig, rigtig mange måder. At se kulminationen på alt det hårde arbejde, men også på de valg, som han nu traf, egentlig gav pote og gav mening jo. Der var rigtig, rigtig mange, som var uforstående over for hans valg, at hvordan kan du vælge Tunesien, når du er født i Danmark, og du er jo dansker osv. Og ja, Anis er også dansker, men det er et personligt valg, og det var et valg, som vi bakkede 100% op omkring. Til Premier League Club. Også da jeg stod derude og tog billeder og skulle lave den her præsentation med de der billeder, og jeg kiggede på det der logo, der står Premier League Club, så jeg begyndte at jeg fik seriøst kuldegysst her i. Jeg sidder her 3,5 år efter, jeg spillede min første kamp i Brøndby. 6 måneder efter et rigtig hårdt halvår i Brøndby. Og skrev under med en Premier League-klub. Og skal spille i verdens bedste fodboldliga. Jeg starter med at takke Gud, og jeg starter med at takke min familie. Men ikke mindst, og vigtigst af alt, så takker jeg mine agenter for at have gjort det her muligt. Mine agenter har arbejdet sindssygt hårdt for det her, det skulle gå igennem. Vi har arbejdet sindssygt hårdt.
Jeg vil ikke engang kalde dem mine agenter mere. De har skulle høre på meget lort. Jeg har skulle høre på meget lort. Min familie har stået på mål for rigtig mange ting, der går igennem i min karriere. Og i dag står jeg her og har skrevet under min Premier League-klub. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg bliver helt rørt. Jeg har et mål om at skulle få så meget spilletid som overhovedet muligt. Jeg har et mål om at stå den 12. august og være så tæt på startopstillingen, at hvis ikke jeg starter inden, så får jeg min debut. Alt mit hårde arbejde, som jeg har lagt, det går ikke til spil. Det bliver dobblet op nu. Selvom jeg ikke troede, at jeg kunne arbejde hårdere, end hvad jeg gjorde i Brøndby, så kommer jeg til at arbejde hårdere. Jeg kommer til at finde en anden vej. Det her, det er et skridt i min karriere, som jeg er evigt taknemmelig for. Men det er ikke noget, jeg kommer til at sove på. Det er ikke her, min endestation skal være. Jeg ved, hvor langt jeg kan drive det. Jeg ved, hvor mange mennesker, der tror på mig. Så det her må ikke fejle. Det her, det kan ikke fejle. Havde du regnet med, at du kom så langt, da du var en lille knægt og stod i Brøndby? Nej, det havde jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så ægte bliver hele tiden der ægte rart. Nej, jeg har aldrig regnet med at skulle stå i Brøndby og have glasakser til at sidde på den her stol og officielt har skrevet under med en Premier League-klub og skal til at spille Premier League. Det havde været drømmen at starte med 0 kroner, ingenting, til at stå her i dag med alt og stadig har det hele foran mig. Det er rigtig stort. Det betyder enormt meget for mig og min familie. Det er slet ikke... Hvorfor stiller du mig også sådan nogle spørgsmål, hvor jeg skal blive helt det der med? At kunne se smilet på min mor og far i dag, når vi skrev under, det var et øjeblik, som jeg har kæmpet for hele mit liv. Jeg skulle sådan der lige genoverveje, hvad er det, jeg har været igennem? Hvor sygt er det, jeg har været igennem? Hvor sygt er det, jeg nåede hertil? Jeg vil virkelig, jeg skal sige, jeg kan ikke sætte ord på det. Og jeg ved også, hvor meget og hvor hårdt det har været for mine forældre. Min familie. At se mig gennem nedturen i Brøndby. Og se deres dreng og deres søn og deres bror blive svinet til i medierne. Blive svinet til fans. Den opvækst, jeg har haft, hvor ikke særlig mange mennesker har troet på mig. Hvor ikke særlig mange trænere har troet på mig. Og alligevel står jeg i dag og har skrevet under med Premier League-klub. Så jeg håber virkelig også, at de børn og voksne for den sags skyld, der ser med her, at de kan lade sig blive motiveret. For succes er en rigtig, rigtig lille del af det, du går igennem. Men den smag, du får af det er større end noget andet. Hvad laver I? Ikke skid, vi hygger i Marbella. I hygger i Marbella? Hvad så? Ikke så meget. Jeg har fuldt dårlige nyheder. Hvad er det dårlige nyheder? Jeg er dumpet lægecheck. Jo. Jeg bestod. Jeg har skrevet under, det officielt. Tak for det, tak for det. Der signer en feed til alle shababsene. Ja. Tak for det. Tak for det, Shababs. Det er også bare vildt at spise sjov med. Vi er i gang med at blive Premier League. Sådan. Bror, jeg har faktisk tænkt over en ting. Hvordan kan det egentlig være, at du har takket ja til den her dokumentar? Det ligner slet ikke dig at åbne så meget op.
Grunden til, at jeg har takket ja til den her dokumentar, det er udelukkende for at prøve at motivere de unge mennesker, der har en drøm. Fordi det her det er ikke en Cristiano Ronaldo eller Neymar-dokumentar, hvor det skal handle om alt, hvad jeg har opnået. Fordi det, jeg har opnået, det er slet ikke til sammenligning med de mennesker. Men personligt så tror jeg bare, det kan være nemmere for unge mennesker at spejle sig i lille Anis, der kommer fra A, B, ikke har været god nok i samtlige klubber, end at sammenligne sig med verdensstjerner fra udlandet. Jo, selvfølgelig er det okay at gøre det. Vi har også selv set op til verdensstjerner fra udlandet. Men det her, det er også en succeshistorie. Succes bliver ofte målt til trofæer og medaljer, og ja, det er også derfor, jeg spiller fodbold. Men jeg synes også bare ofte, man glemmer vejen dertil. Bliver der nogensinde lagt væk i nedture? Og når jeg mener nedture, så tør jeg godt at sige, at jeg har haft rigtig mange søvnløse nætter, hadbeskeder, omdøbt i medierne som en person, jeg ikke er, og meget mere. Men jeg ser ikke mig selv som et offer. Tværtimod, al den modgang, jeg har været igennem, den har gjort mig stor dagen i dag. Det her, det er min vej. Og hvis jeg kan motivere dig til at følge din drømme, hvad end det er, så vil jeg være rigtig stolt og overlykkelig.